Hej, her er en gennemgang af min og Lene Meins Pedersens line dance, der hedder We Showed You the Door. We showed you the door. Det er en easy improver til skøn musik med Teddy Swims, der hedder The Door. 32 counts, 4 vægge, ikke nogen tag, ikke nogen restart. Vægten er på venstre. Preppet mod diagonalen laver vi cross kick på 1, 2. Behind side cross på 3, 4, 5. Igen preppet mod diagonalen laver vi igen et kick på 6. Behind quad på 7, 8. Rocking chair med hip sways på 1, 2, 3, 4. 2 kvarte paddle med hip roll på 5, 6, 7, 8. Stop ud til siden på 1. Hold på 2. Ball side på og 3. Touch 4. Rolling vine på 5, 6, 7. Brush 8. Aller sidste sektion. Vi skal ud i en serpiente. Det vil sige vive sweep på 1, 2, 3, sweep 4. Behind side 5. 6 cross, 7 sweep 8. Og så er vi klar til at starte dansen forfra med cross and kick på 1, 2. Jeg sætter lige det hele sammen. Så vægten den er på venstre, cross and kick på 1, 2 behind, så 3, 4 cross, 5 kick, 6 behind, kvart, rocking på 1, 2, 3, 4 paddle, 5, 6, 7, stomp, hold på 1, ball side med touch, 3, touch, 4, rolling, 5, 6, 7, brush, 8, serp, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, sweep, 8. Så starter vi forfra, cross kick, 1, 2. Der er selvfølgelig også en ending, easy peasy. Vi danser til væg nummer 13, der starter kl. 12. Når vi er ved count nummer 30, eller 31 må jeg hellere sige, så det aller sidste sweep, det drejer vi op til kl. 12. Så vi tager lige den sidste sektion. Vi har lavet brush og laver vores serpiente på 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Drej en kvart med sweep op til kl. 12. Tum! Tada! Det var hele dansen.